hedder Heidi Schødt Rummeskov, og jeg arbejder på Slagelse Biblioteker og Borgerservice. Jeg er faglig koordinator på biblioteket og sidder med vores klubber og vores fællesskabstilbud og også med vores formidling i øvrigt. Min uddannelsesbaggrund er klassisk arkeolog, så det er selvfølgelig lidt skævt i forhold til det almindelige arbejde på biblioteket. Jamen, i forbindelse med sans for litteratur, der var jo mange forskellige veje, vi kunne gå i forhold til at arbejde med formidlingen til de demensramte. Men vi valgte, at vi gerne ville fokusere på reminiscensmetoden. Altså prøve at få de demensramte til at snakke om deres minder fra ungdom og barndom ved at præsentere dem for gamle, eller for ting og sager og tekster, som på en eller anden måde relateret til deres ungdom og deres barndom. Målgruppen for vores projekt, det var de lettere til moderat demensramte hjemmeboende. Og måden vi fandt deltagere til vores projekt på, det var, at vi kontaktede demenskonsulenterne i vores kommune. De kommer jo i hjemmene hos alle de diagnostiserede demensramte, og de kunne så snakke med dem om, hvem der kunne tænke sig at være med i et litteraturprojekt. Vi mødtes med deltagerne i projektet 5 gange, og 3 af gangene der mødtes vi i et stille og roligt mødelokale på biblioteket, men 2 af gangene var vi faktisk på lokale kulturhistoriske museer. Den ene gang der var vi på Slagelse Museum, hvor de har sådan en masse små butikker og skal man sige, virksomheder rekonstrueret på museet. Og en anden gang, der var vi på Flakkebjerg Skolemuseum, hvor man har en skolestue, som den så ud tilbage i 1911, og så havde vores deltagere sådan, så fik de lov til at prøve skole som i gamle dage. Til 4 af de møder, vi havde med gruppen, der havde vi et udvalgt tema på forhånd. Den ene af gangene havde vi skoletid og uddannelse, og det var så der, vi var på Flakkebjerg Skolemuseum. Så havde vi også et tema om at være i byen på, og det var så på Slagelse Museum, hvor vi jo så kunne gå og kigge på alle de ting, der var i de forskellige butikker og i de forskellige værksteder, og de kunne gå og røre ved tingene. Så havde vi også et tema, der handlede om barndomshjemmet. Det holdt vi på biblioteket. Og i den forbindelse, der sørgede vi for at dække bordet, som vi mødtes ved, op med fint porcelæn fra 50'erne. Og vi havde taget nogle forskellige ting og sager og pyntet op med. Vi havde stillet legetøj frem, og vi havde lagt en pibe frem, og vi havde nogle teaktræs, et barometer, tror jeg det var. Vi havde en masse forskellige ting, som vi havde fået fra fundet på i genbrugsbutikker, og også havde noget af på biblioteket i forvejen. Så havde vi også en masse gamle kataloger og glansbilledalbum og alle mulige forskellige ting og sager, som alt sammen kunne relatere tilbage til 50'erne og 60'erne, eller kom fra 50'erne og 60'erne. Vi prøvede til alle vores møder at stimulere faktisk alle sanserne. Alle de ting, vi havde med til møderne, de blev sådan, kan man sige, sendt bordet rundt, så alle kunne få lov til at sidde og røre ved dem og fornemme dem. Vi havde også ting, man kunne dufte til. Vi læste en historie op på et tidspunkt, hvor der blev beskrevet sæbespåner, så sendte vi sæbespåner rundt til deltagerne, og så kunne de sidde og snuse og se, om de kunne genkalde sig duften af sæbespåner fra de selv var børn, og deres mor måske vaskede gulv. Og vi sørgede også altid for at servere noget, de kunne smage, altså noget, de kunne spise. Da vi var på Slagelse Museum, der fik de marmorkage, fordi det var noget, som var meget tidstypisk i 50'erne og 60'erne. Vi lyttede også til musik, og i det hele taget så læste vi jo højt, så der også var noget for høresansen. Så der var noget for alle sanserne til vores møder. Vi havde jo 4 demensramte deltagere til vores møder, og 3 af dem havde deres pårørende med. Det var der både fordele og ulemper ved. Jeg synes, altså fordelen var helt klart, at de gav noget tryghed til deltagerne. Og de kunne også være med til at
hvad kan man sige, at få minderne frem. Fortæl om dengang din far gjorde sådan og sådan. Det var en rigtig god måde at få deltagerne til at deltage i samtaler på. Samtidig var det også en udfordring, at når der så opstod en tavshed omkring bordet, så ville de pårørende meget gerne fylde den ud. Så de kom måske til at snakke relativt meget i forhold til vores egentlige målgruppe, som jo var de demensramte. Altså, vi har fået en masse gode erfaringer med os fra projektet. Bare det at få lov til at prøve at arbejde med målgruppen og gøre sig nogle erfaringer omkring, hvad det vil sige, det har jo været enormt vigtigt. Og det er jo også noget, vi tager med os nu fremadrettet. Jeg synes, det er vigtigt, at selvom man måske kommer med en dagsorden om, hvad er det, vi skal snakke om i dag, så kan man ikke rigtig vide, hvordan det bliver modtaget. Og det er også i orden. Altså, alt samtale er egentlig velkommen, uanset om det nu lige har at gøre med barndomshjemmet, eller det tema, man nu har sat for sig. Altså, det handler bare om at få noget aktivitet i gang, og noget begejstring for det, man nu sidder og laver rundt, når man mødes. Og så synes jeg også, det er vigtigt at have for øje, at køre et projekt, hvor man skal arbejde med reminiscensmetoden, og man skal finde en masse ting og sørge for at få stimuleret alle sanser, det er meget ressourcetungt. Det er rigtig, rigtig spændende, og det kan give rigtig meget, men det kræver også rigtig, rigtig meget forberedelse. Og i og med, at det så også kan være svært samtidig at se, hvor det ender hen, eller hvordan man skal komme rundt om det, så kan man jo overveje, om det er det, man skal. Vi gør i hvert fald selv noget andet fremadrettet, hvor vi ikke skal køre helt så meget med genstanden, og helt så meget med måske samtlige sanser skal stimuleres.